Ja, så alle sammen, og velkommen til bare normal TikTok. Jeg har fået en ny GoPro, så kan jeg record POV-videos. Undskyld for min stemme, den er sådan lidt... Jeg er lidt syg. Jeg tænker bare, vi skal ud og køre lidt, og så... Og vi ser, hvad der sker spændende ting. Der sker ikke særlig mange spændende ting herude alligevel. Jeg tænker, at vi tager ned ved skolen, som ser der er noget spændende at lave der. Og må der er andre folk. Det ser det ikke ud til. Det er der sgu ikke. Må vi bare køre videre over legepladsen, I guess. Jeg tænker, vi tager højre sving og så lige ud der. Og så må vi jo se how it goes. Jeg tænker bare, vi kører højre her. Så sidder der masser af biler her. Eller om bare en masse biler ved skolen på en skoledag. Eller ikke på en skoledag, what? På en vinterferie. Så det er sådan lidt weird, og hvad fuck de laver her? I guess vi kan tjekke det ud, men... Er der nogen herovre? Det er spændende at se. Der er ingen over. Og det var mig, der kørte her i går. Der sidder masser af biler her. Der er sgu ikke nogen, der har julefest. Så det gav mening. Det gav rigtig meget mening. Jeg tænker bare, at vi kører lige ud mod Gæsing. Så må vi se, hvordan det går der. Mange speedbumps her, det har jeg glemt. Jeg har glemt alt om, jeg har ikke kørt der i så lang tid. Så vi tager tunnelerne længere nedad. Lige ud her. I stedet for at vi tager et sving herover, så slipper vi sådan lidt for lyskrydsene og biler. What the hell? Oh my! Shit, det bliver lige ved at køre ind over. What the hell? Oh my God! No way! Yeah. Jeg kunne snilt komme ud. Wow. Snilt komme ud. Wow. Shit. Det var et pinligt fald, det der. Det fald, jeg var ved at lave tidligere. Fuck. Det var det low-key lidt pinligt. Jeg kan da være en kantsten, ikke? Og så... fuck. Jeg kan da være en kantsten, ikke? Og så havde jeg min throttle ind. Og så kom der sådan en fucking kantsten der. Og så sådan min løbehjul sådan vender sådan lidt nogle grader rundt. Og sådan som om jeg næsten falder. Shit! Jeg tror, der er nogen på koden. Jeg tror, der var nogen. Forkert. Jeg tror lige sådan en vild tur. Jeg kommer hurtigt igen, men pulsen er så hurtigt.